Hører du til gruppen 60+, overvejer du at forlade arbejdsmarkedet og ser hen til, at nu har du en masse fritid, fri til at gøre, hvad du har lyst til. Men når dagen kommer, har du så forberedt dig, hvad tiden skal bruges til? Jeg synes, det er svært, men det vigtigste er faktisk, at man har nogle fritidsaktiviteter. Og helst rigeligt, fordi det kan være noget af et chok pludselig at få så mange timer om dagen, som man jo faktisk har været vant til at bruge til sit arbejdsliv. Og nu pludselig, så er det bare til fri disposition. Så det vigtigste er faktisk at finde nogle gode ting, som man kan lave. Det kan da være at læse bøger, det kan da være at dyrke sport, gå lange ture, deltage i nogle forskellige studiekredser, sådan nogle ting. Men i det hele taget forsøge at finde nogle ting, som passer til ens person. Jeg er meget glad for at komme ned på vores lokale plejehjem, hvor jeg er pårørende. Og den dag, jeg holder op med at arbejde, så har jeg i sinde at melde mig i den store og fantastiske kreds, der er af frivillige, der kommer og gør et stykke arbejde. Så det bliver nok sådan noget nær det. Blandt andet har jeg en veninde, jeg går i skoven med. Vi har gået sammen nu i 7 år. Vi går et kvarter over 7 om morgenen, og så går vi 7 kilometer. Og det gør vi 2-3 gange om ugen, og det har vi gjort snart 7 år. Og der er ikke noget, der hedder noget, om det regner eller hvad det gør. Vi går bare. Det er så vigtigt at have en at gå sammen med. Fordi skal du selv ud, så kommer du ikke afsted. Du så siger du, ikke. Vi besøgte seniorfestivalen i Roskildehallen for at se, hvad de bød på. Festivalen startede med morgenmusik og morgenkaffe, så der var lagt op til en festlig dag. Formanden for Roskilde Ældre Motion åbnede festivalen, og vi talte med ham om, hvad tilbud de har at byde på. De nye ting, vi har med i år, det har været golf. Det er en udendørs ting, som vi er en kombination af golf og krokket. Altså man har køller, kugler og et hul. Og så har vi startet med riffelskydning også, fordi det er jo sådan, at mange mandfolk kan godt lide at ramme plet. Og der er også enkelte kvinder med, så det er også noget, der har virket vældig interesse. Men ellers har vi alle de traditionelle ting. Men vi kan se, at jo mere fysisk krævende tingene er, jo sjovere er det også for de ældre. Og med øjeblik skal vi her i hallen til linedance. Og det startede vi med for 2 år siden. Og der er altså 180 mest damer, der går til linedance. Og det er altså en meget populær med dejlige rytmer og danse og svede og muntre sig. Det har vist sig at være meget populært. Linedance, det er en dejlig motionsdans, hvor vi bruger fødderne, men vi bruger også hele kroppen, og vi er også nødt til at koncentrere os, fordi hvis vi slipper det en gang imellem, så kommer vi ud af takten. Det er en meget dejlig dans til god musik, sådan country musik. Hvem kan deltage? Alle kan deltage. Altså det er jo ældre motion, så det er dans fra 60 år op efter. Og selvfølgelig, man kan ikke deltage, hvis man har noget med knæene eller fødderne. Men ellers så kan alle deltage. Vi har nogen, der er helt oppe i 80'erne, der deltager. Hvis vi nu sådan lige tænker lidt videre, hvis der nu sidder nogen, der ikke er så aktiv, er der tilbud til både dem, der er lidt aktive og dem, der er meget? Altså i vores regi er det sådan, at vi kalder det selvhjulpende kan komme til os. Det er sådan heldigvis 85% af alle ældre over 60 år er selvhjulpende. Og vores teori er så, at vi skal holde flere af dem i gang, så de ikke bliver svage. Det er så det, vi gør. At dem, der er svage, skal så hjælpes af andre offentlige tilbud. Men vi holder i gang i dem, der er selvhjulpende, og vi er i dag 1700 medlemmer, der er i gang med eneste uge. Ja. Men jeg tænker mere på det der. Der er jo nogen, der sådan sidder og måske er lidt tilbageholden. Hvad vil du sige til dem? Ja, der kan vi gå sammen med Ældre Hjælper Ældre, Ældresagen og Frivilligcenteret, og vi håber også på Roskilde Kommune. Vi skal fange de inaktive ældre, der sidder, bedst kan de fjernsyn, måske ryge nogle cigaretter, og der er også nogle mandfolk, der godt kan lide at sidde og drikke nogle pilsner. Det er de inaktive, vi skal have fat i, og der er en cirka 1000 af dem, og det er mest mandfolk i Roskilde. Og dem gør vi en ekstra indsats for at få fat i, for vi ved, vigtigheden af at dyrke motion, den er der jo, for ellers kan du få diabetes og blodprop og mange andre ting. Jeg vil sige, et godt liv, det må jo næsten være, hvis man har mulighed for at gøre de ting, som man har lyst til at gøre. Altså man har evnerne til det, ikke? Både fysisk og mentalt. Det synes jeg, det må være et rigtig godt liv. Og hvis man så også har glæde i sit liv. Ikke? Jeg synes, det er meget vigtigt, at man ser livet som noget positivt. Man ser på de positive sider, frem for de negative sider. Det bliver man glad inde i hovedet af. Hvad kan man selv gøre? Fordi det er jo så nemt at sige, at man skal være glad. Men hvad kan man selv gøre? Ja, nu handler det her jo meget om idræt, det vi har snakket om i dag. Og der er rigtig meget dokumentation for, hvor meget motion det gør for, at vi bliver glade, og vi både får det fysisk bedre, og vi får det psykisk bedre.
når vi bruger vores muskler, så er det ikke bare nogle elastikker, men muskler, det er simpelthen nogle, en slags organer. Når vi bruger dem, så fungerer de som nogle organer, der producerer en masse forskellige sådan hormonlignende stoffer. Og mange af de stoffer, vi producerer, det er faktisk stoffer, der også går ind og påvirker vores hjerne. For eksempel sådan en hjernederiveret neurotrop faktor, som er med til at forny hjernevæv. Det er en slags vækstfaktor. Sådan noget som dopamin, som man kan kalde hjernens brændstof, hjernens puls. Men nogen kalder det også et lykkehormon sammen med et andet stof, der dannes, serotonin. Og de stoffer, de virker lidt på samme måde som lykkepiller. Så i virkeligheden, hvis man sådan er lettere nede, lettere deprimeret, så er det ikke lykkepiller, man skal have. Så skal man have løbesko. Vi må hjælpe hinanden med det og komme ud, men det skal også være let tilgængeligt. Det er ikke kun den enkelte, det er ikke noget med blame the victim, men det er faktisk også en samfundsopgave, at det bliver let tilgængeligt at komme ud og røre sig. Og jeg synes, i Norge, der ser man, at i mange byer, der har de oplyst skiløjper om vinteren og løbeløjper om sommeren. Så i stedet for at sidde til fjernsyn, så kan man gå ud og løbe eller ud og stå på ski. Og jeg synes, det er vigtigt i Danmark, at det er let tilgængeligt, at vi har nogle gode løberuter, og de også er oplyste, og hvor der er trygt at være. Det er vigtigt, at vi har nogle gode cykelstier, hvor man kan cykle fri af trafikken, hvor man kan cykle sikkert, både for voksne og for børn. Hvad er gymnastik i dag? Jamen, det er jo til noget mere musik, måske mere rytmisk, hvor man nyder nogle forskellige melodier, samtidig med, at man laver motionen. Men stadigvæk er gymnastik jo rundsving og vridninger og sidebøjninger og fejesving. Ikke? Kan alle være med? Det kan det. Det kan det. Man kan selv stoppe, hvis der er noget, man ikke synes. Men jeg tager meget hensyn til ryggen. Blandt andet, at man ikke får vredet ryggen forkert eller får vredet knæene. Så jeg går meget op i at få instrueret dem i at stå rigtigt og gøre det rigtigt. Fordi det er jo vigtigt, men jeg har også samtidig indtryk af, at for ældre kan det være lidt svært at komme i gang. Hvad vil du sige til dem, der sidder og tænker, åh, skal jeg? Jeg vil håbe, at de har set noget i dag, måske, og så får lyst til at være med. Dans er også meget populært. Her er det nye Zumba blev utroligt populært, både blandt unge og ældre. Musikken er sydamerikansk, og kan deltagerne glade og feststemte. Zumba er for alle, og Zumba det er dans til latinamerikanske rytmer. Det er en ret ny aktivitet, ikke? Ja, den er virkelig poppet op her i 2010, og i DGI-regi har vi fået uddannet nogle Zumba-instruktører. Zumba det er en certificeret uddannelse. Hvordan med aktivitetsniveauet? Kan alle deltage? Alle kan deltage, fordi man kan sige, man kan jo tilpasse det, ens egen krop og ens egen formåen. Så Zumba, det er virkelig for alle. Og jeg tror, man bliver rigtig glad af at danse Zumba. Hvad tror du, hvordan synes du selv, at det er blevet modtaget af publikum? Jamen her det er bare modtaget over al forventning. Der har virkelig været efterspørgsel på det, og mange spørgsmål bagefter. Jeg prøver på at få folk til at få målt deres kondital. Og det er jo et udtryk for, hvor mange liter man ligesom ilt, man kan omsætte i minuttet. Så det er en rigtig god ting at få målt sit kondital, så man har lidt styr på, hvor meget kan man belaste sin krop. Hvad skal ens kondital helst være? Altså ens kondital, det har vi også en... ens kondital er ens eget. Man kan sige, man kan ikke sammenligne kondital med hinanden. Fordi det er ens egen krop, og hvor meget man så ligesom kan omsætte af ilt i blodet i løbet af en minut. Så man kan kun sammenligne sig med sig selv. Men vi har selvfølgelig nogle skabeloner for, hvornår man har et godt kondital. Og hvad er så det? Altså nu her for, hvis nu vi skal sige kvinder over 65, så er et middel kondital, der ligger på 27-34. Og det er vi jo altid glade for, hvis man i hvert fald kommer op i middelområdet. Har man et højt kondital, så er det over 40. Og vi står faktisk med en her, som har et fantastisk flot kondital. Hun har nemlig et kondital på 39. Så det er jo virkelig højt.
du har et meget flot kondital. Hvad er det for noget sport, du dyrker? Altså, jeg dyrker jo meget. Altså, jeg løber hver anden dag. Og så går jeg til svømning, og til badminton, og til gymnastik, og til zumba. Er der dage nok i ugen? Nej, det er der ikke. Men der er også en dag, hvor jeg går til tre ting. Hvor kan det være, hvad gør du er så aktiv? Jamen, jeg har det meget bedre med mig selv, når jeg kommer hjem. Altså, man får det bedre. Meget bedre. Har I noget, der hedder steptest? Hvad går det ud på? Steptesten går ud på, at man har sådan en stepbænk, som vi har her bagved. Og den skal man op og ned af i et tempo, som der bliver sagt fra en computer. Den er simpelthen computerstyret, så siger man højre, og så skal man op med højre, og så siger den venstre, så skal man op og ned med venstre. Og så fortsætter man, indtil man og så går den hurtigere og hurtigere. Så når man så ikke kan følge med mere, så er man ude. Og derudfra kan man så sige, okay, hvor mange sekunder var det, eller minutter var det, jeg kunne køre den her steptest, inden jeg gik ud af rytmen. Så måler man kondital ud fra det. Spørger de ind til, hvordan de kan øge deres kondital? Altså, det er der nogen, der spørger til, men vi har det jo sådan, når vi er ude og måle kondital, det er jo tit dem, som ved ret meget om deres kondi i forvejen, der kommer og synes, det kunne være sjovt at blive testet. Dem, som vi jo gerne ville have haft nået, og det er jo faktisk dem, som ikke har så godt et kondital, de er heller ikke så meget for at blive testet. Hvad er dit råd til nogen, der nu sidder og kigger på her og tænker, jeg får ikke lettet mig så meget, som jeg burde? Hvad er så dit råd? Hvis jeg ikke er så har så godt et kondital, så kunne jeg måske starte med at købe mig en skridttæller. Og så simpelthen sætte den på, og så se, hvor mange skridt går man nu om dagen. Og så, man siger jo, at man helst skal op og gå 10.000 skridt om dagen. Og der kan man i hvert fald meget hurtigt finde ud af, er jeg på det niveau, eller hvor meget mangler jeg? Og ellers så er det bare at tage en god kammerat under armen, og så komme ud og gå sig en tur. En god, rask gåtur, det er godt at komme i gang på. Du er instruktør på Eventsmærket. Hvad er det? Eventmærket er en lejeudgave af idrætsmærket. Som alle nok næsten ved, så er idrætsmærket jo, eller tagende idrætsmærker jo på tilbagegang på landsplan. Og det er vi jo lidt kede af idrætsmærkeudvalget. Jeg sidder i idrætsmærkeudvalget, og vi har så fundet ud af, at vi vil lave en lejeudgave, hvor vi har taget elementer fra idrætsmærket og har så konstrueret en lejeudgave, som vi så kalder for eventmærket. Hvem henvender jer til? Vi henvender os til alle aldersgrupper, fordi eventmærket er strikket sådan sammen, at du kan bruge det til alle aldersgrupper og næsten til alle arrangementer. Og derfor er vi også her i dag på Seniorfestivalen, hvor vi har tilpasset nogle af øvelserne til den aldersgruppe, der kommer her i dag. Hvad byder det på så? Jamen, det byder jo på noget opvarmning, og det har man jo så kunnet gøre her i dag ved at deltage i gymnastikken og i zumbaen, som bliver afviklet lige nu. Og så er der udholdenhed, og der er en formprøve, og så er der en atletikdel. Og det kan vi alt sammen lave indendørs ved sådan at være lidt snille og strikke øvelserne sammen på den måde. For vi ved jo alle sammen, at hvis du skal tage et idrætsmærke, så skal du blandt andet med kastene ud på åben land, var jeg lige ved at sige. Det drejer sig om kuglestød og for eksempel slyngbold, og det kan vi jo ikke lave i en hal. Derfor har vi så gjort det tilgængeligt for, at det kan også afvikles indendørs. Kjeld Jørgensen, du er formand for Dansk Vandrelavs afdeling her i Roskilde. Hvad tilbyder Dansk Vandrelav? Vi tilbyder jo ture i Roskilde og omegn, og generelt over hele den. Er man medlem af Dansk Vandrelav, så er der frit spil i hele Danmark og på udlandsture. Og altså, bare man er medlem. Men vi har jo også ture, hvor man bare kan møde op, hvor man betaler for en gamegang eller en tur, og der giver man 20 kroner, og der har man måske gået 18 kilometer. Hvad er jeres formål sådan overordnet? Vores formål, det er at komme ud og opleve og sammenhold og det sociale i under vandreturene. Nu siger du vandretur. Hvad kræves det for at være med på jeres vandretur? Det kræves jo faktisk ikke ret meget. Alle kan gå med. Vi har jo selv i Roskilde, der har vi jo en seniorafdeling, der går 6-8 kilometer. Og nu går jeg i den anden, altså hvor vi går lidt længere. Vi går de der 18-20 kilometer. Det er ikke sådan, at hvis der er nogen, der sidder og tænker, jamen det kunne egentlig være meget sjovt, og det ikke er så
hurtigt. Kan de så godt være med? Alle kan være med. Inge Marie Sørensen, du er her instruktør ved tæppekørling. Hvad er det? Ja, tæppekørling, det er jo faktisk en form for curling, ligesom man gør det på is. Men det er bare på et filttæppe. Og så er det med nogle sten eller kugler, eller sådan, der vejer cirka 3 kilo stykket. Og der er faktisk 2 farver, og der er 3 til hver. Og det kan man jo så fordele på enten 2 personer eller på 3 personer. Ligesom man har lyst til. Og det kan bruges både til almindelige, naturlig gående og funktionelle personer, men også til kørestolbrugere. Fordi man kan jo tit bruge armene, når det er kørestol. Så det er faktisk en fantastisk ting, og det kan jo gøres indendørs. Hjemstavnsforeningens folkedanser var klar til at vise den gamle og evig unge dans folkedans. Kate Larsen sagde om det at danse folkedans. Jamen det vil sige, at det er glæde. Det er godt humør, det er rigtig god motion, vi får pulsen op hver gang, og vi har det rart og hyggeligt med hinanden. Hvad kræver det at komme ind i gruppen? Jamen, det kræver sådan set, at man bare har lyst til at danse. Så er vi villige til der er nogle specielle trin, man skal lære. Og det er vi villige til at vise. Ellers, hvis man kan danse en polka, så er der lidt hopse og lidt vals, ikke? Det tror jeg, alle kan. Du har jo sådan nogle flotte dragter. Hvordan bliver sådan nogle til? Dem syr vi selv. Vi har en lille sygruppe, som der blandt andet, hvis man har lyst til at sy sin egen dragt, kan gøre det på den aften der. Og ellers så kan man sidde og være med til at reparere nogle dragter, vi har i Folkedanserforeningen, som man kan lege, hvis man skal ud og lave opvisninger, man har lyst til det. Altså, nu er der jo mange forskellige dragter. Hvad er det, der gør forskellen? Det er, hvilken landsdel de kommer fra. For eksempel den, jeg har på her, den er fra Rømø. Og det er ikke, fordi jeg kommer fra Rømø, men det er tilfældigt, at jeg har fået en Rømø-dragt. Hvordan er det, hvis man er ny? Hvordan er det så at komme ind i gruppen? Jamen, det er nemt. De er søde og tager åbent imod en. Man føler sig altid velkommen. Hvordan har du fået den dragt der? Den er selv syet, og jeg har været 6 år om at sy den. Alt er lavet i hånden. Ja. Hvis nu der er nogen, der ser det her og tænker, det var måske noget. Hvad vil du så foreslå? Jamen, jeg vil foreslå, at de skulle prøve at komme ud til os. Vi danser hver mandag aften ude på Østervangsskolen og starter 7:30. Hvor længe har du danset folkedans? 46 år. Hvordan kom du med? Ja, jeg startede i 63. Jeg skulle lige på en enkelt sæson der, men så rendte jeg på min kone. Hun havde danset før. Så er jeg så blevet hængende, for jeg kan godt lide det. Er det ikke hårdt? Nej, det er ligesom man tager det. Hvad er det for en dragt, du har? Det er en blå hedebordragt fra Sankt Jørgensbjerg. Storbundens festdragt. Hvor længe tror du vil blive ved? I hvert fald 4 år til, så er jeg 50 års jubilæum. Du kan se, jeg har allerede 25 års nål nu. Er der ingen hindring? Nej, jeg er 75, så det skal nok gå. For at man kan være aktiv og have et godt liv, må man tænke på helbredet. Diabetesforeningen var klar med gode råd til at bevare det gode liv, på trods af, at man har diabetes. Diabetes er en udbredt folkesygdom, og Inger Margrethe Volmer sagde. Vi vil fortælle, at motion er godt for deres diabetes. Når man har spist kager, for eksempel, som mange godt kan lide, så skal man gå nogle ordentligt gode ture og forbrænde det igen. Så kan man godt være med til de kager. Og det er egentlig derfor, vi er med her denne gang, for at vise motion. Det nedsænker dit blodsukker. Nu siger du kager. Kan man bare bage ganske almindeligt? Nej, det skal man ikke. Man skal reducere det almindelige sukker, og så skal man bruge noget diabetesvenligt sukker. Der findes flere mærker på markedet, som så går ind og også erstatter noget af fedtstoffet, så kagerne ikke indeholder så meget energi. Vi har sådan en standard derovre, der siger noget om, at hvis man for eksempel har spist 100 gram lavkage, almindelig lavkage, så skal man støvsuge 66 minutter for at forbrænde det. Hvis det nu var 100 gram diabeteslagkage, så er det kun 20 minutter. Og det siger noget om, hvor meget mere energi der var i almindelig kage. Hvis folk nu har problemer med diabetes, hvad kan de så få af hjælp og vejledning fra jer? De kan få den vejledning, at vi har noget, der hedder en motivationsgruppe, som er et 12-ugers forløb med madlavning i 6 gange med 3 retter mad og småkager. Selvfølgelig spiser man ikke, som man var til fest. Man smager på det. Og 6 gange, hvor vi har motion
i form af gåture eller noget gymnastik. Det er så ikke så meget gymnastik, for det er et skolekøkken. Men vi har noget, og så kan man få det ud af det, at man snakker med nogle andre diabetikere. Nogen, der også gider at tale om sygdommen. For den skal man jo ikke belaste alle med. Og nogle, hvordan har du det med den medicin? Hvor har du købt det marmelade? Det udveksler man erfaringer med. Og de fleste, når de har været på kurset, opdager, at de kan få lækker mad, og de kan tabe sig oven i købet. Fra 3 til 7 kilo har vi været op på. Nu siger man jo, at diabetes er den skjulte sygdom. Det vil sige, at folk kan gå med det i mange år. Er der nogle symptomer, der ligesom kan varsle? Ja, man kan være meget træt. Og så skal man måske sige, at ah, det er nok, fordi mit arbejde er anstrengende. Så kan man være meget tørstig. Og så skal man måske begynde at tænke over det. Og så kan man også skulle ofte på toilettet. Det er gode tegn på, at der kunne være diabetes. Det kan også være andre sygdomme. Og det er jo en nem test hos egen læge. Det er bare en lille prik i øret eller fingeren, der lige siger, om dine tal lige nu er ekstreme. Og så skal man have grundige undersøgelser, ikke? Er der noget, man selv kan forebygge? Er der ting, som det vil være hensigtsmæssigt, at man gør for at modvirke den slags sygdom? Ja, altså man skal tænke over, hvad man spiser. At man ikke, altså man spiser mange måltider, flere måltider, får kroppen til at arbejde grundigt. Man ikke overfylder sig med måltiderne. At størsteparten af måltid er grøntsager eller groft brød. Og at man dyrker motion. Og de der 30 minutter om dagen, det skal altså være, så pulsen kommer op. Det hjælper meget som forebyggelse. Hvad er dit råd til folk, der har diabetes? Det er at passe på sygdommen. Leve med den ordentligt. Så lever vi længere uden følgesygdomme, fordi det er de værste. Blindhed og følelsesløshed, fødderne og amputationer. Så hvis man virkelig tænker over sin sygdom, kan man godt leve længe og godt. Ulla Træden var rundt om betydningen med en god kost. Altså, kost og motion hænger sammen. Kosten, det bruger vi jo til at bygge os selv op af, til at restituere os selv. Efter hård motion, ikke? Cellerne bliver slidt, der skal bygges nogle nye. Men det er vigtigt, at vi får noget sund mad. Ikke? Det er meget vigtigt, at vi ikke får for meget af alt det der sukker og mættede fedtstoffer. Men specielt altså sodavand, sød sodavand, når vi får sukker ind med væske, så er det rigtig giftigt for os. Ikke? Så vi skal have nogle grove grøntsager, og vi skal have masser af frugt, og vi skal have masser af bær. Vi skal have masser af sådan noget med farve på, altså blåbær, de der roniabær, hvad ved jeg. Men motion er faktisk lige så vigtigt, netop fordi vi danner nogle stoffer, der gør, at vores nerveceller kan overleve, og de kan forny sig, og vi kan danne nye netværk. Hvor tidligt skal man sætte ind? Jamen, det skal man fra det øjeblik, man bliver født. Altså det her, og det ved vi jo også, at dem, der har levet sundt i ungdommen, de opbygger nogle gode knogler. Men jeg vil også sige, at det er aldrig for sent at sætte ind. Man har jo også set blandt ældre mennesker, når man begynder at træne dem, jamen så får de mere muskelstyrke, de får en bedre kondition, de bliver mere udholdende, de får en bedre balance. Så det alle har godt af at røre sig, og det er lige så farligt ikke at røre sig, som det er at ryge. Al træning behøver ikke at gå op i fysisk aktivitet, men det er vigtigt også at træne mentalt. Her er en mulighed med AIDS-Force. AIDS-Force er et netværk for sådan aktive folk, der er fyldt 50, og det er et sted, hvor man kan mødes både på nettet, lidt ligesom Facebook, men det er meget enklere og simplere. Og derinde kan man også lave interesser, og så kan man interessegrupper og finde sammen med dem, man synes, man deler interesser med. Og man kan også aftale derinde, hvis man vil mødes i det virkelige liv med nogen. Kan du nævne et eksempel på, hvad det er, for eksempel, at folk går sammen om? Jamen, folk går sammen om mange ting. De kan gå sammen om at lave fotografier, og det vil sige, så kan man jo være sammen med nogen fra hele landet. Der er jo medlemmer fra hele Danmark. Der er nogen, der laver en gruppe for at finde gamle venner eller skolekammerater. Man kan gå ud og gå stavgang, man kan cykle, man kan filte. Der er ingen ende på det, og man laver selv den gruppe, man vil. Har I mange grupper? Vi har faktisk 217 grupper i dag af alle mulige forskellige arter. Både sådan aktive og under overnettet og mødes. Og vi er over 5.500 medlemmer over hele Danmark. Er det hovedsageligt folk, der er holdt op på arbejdsmarkedet?
De fleste er holdt op på arbejdsmarkedet, men ikke alle. Der er faktisk også en del, som er i arbejde nu, men som ligesom siger, okay, nu skal vi måske til at finde os vores nye liv, hvor vi skal lave en masse mulige andre ting, og begynde at tage nye interesser op, finde gamle venner osv. Og dem er der også mange af derinde. 60 plus har også et talerør til politikerne. Kirsten Felt er formand for Roskilde Ældreråd. Vi har to primære opgaver. Den ene, og den der er tydeligst formuleret i lovgivningen, det er, at vi skal høres, inden der træffes beslutninger. Det vil sige, at vi skal have forelagt sagerne og give høringssvar til politikerne. Og der er vi forskellige andre opgaver indimellem. Og så være bindeled til borgeren. Og det gør vi dels ved, at vi 5 gange om året har et indstik i Roskilde Avis, hvor vi informerer, og hvor andre også kan komme til ord. Vi har nogle borgermøder, hvor vi orienterer et par gange om året. Og vi stiller op her, og vi stillede op til sundhedsdagen, for ligesom at komme i dialog med borgere. Vores kompetence er jo, at vi tilhører aldersgruppen. Vi har forskellige kontakt bagud. Vi er medlem af forskellige foreninger. Vi møder vores jævnaldrende rundt omkring. Og det giver os også en viden om, hvordan tingene hænger sammen. Hvordan føler I, at jeres, hvad skal vi sige, jeres påtaler og jeres henvendelser bliver hørt i kommunen? Jeg synes, at der er sket en positiv udvikling, og man er mere lydhør for vores dialog, og vi har nemmere ved at komme i dialog med politikerne. Det er klart, i modsætning til ældrerådet, så skal byrådet jo træffe beslutning på hele feltet, og skal også prioritere vores børnebørn på deres områder. Så det er klart, at de ikke altid kan følge vores gode råd, men jeg synes, at vi har en fornuftig dialog, og de er mere lydhøre. Besøget på festivalen viste nogle af de mange tilbud, der gives til den tredje alder. Man kunne fornemme, at der virkelig var glæde og feststemning i hallen. Men det skal dog bemærkes, at ud over fysisk aktivitet, er der også mange kulturelle aktiviteter, der kan være med til at give den tredje alder et godt og festligt indhold. Så vi siger god fornøjelse.